Hej. Jeg vil fortælle lidt omkring, hvad et QQ-plot det er for noget. Og det er jo noget, som knytter sig til normal fordeling, kan man se her på tavlen. Så folk, og noget, man kan, altså en metode, man kan bruge til at konkludere, om et datasæt, om det er normalt fordelt eller ej. Men for at lige forstå det, så kræver det jo, at man ved noget om normal fordeling. Og det kræver i hvert fald, at man forstår noget omkring fordelingsfunktioner og standard normal fordeling. Så hvis man nu ikke gør det, så kan man jo gå ind og kigge nogle andre videoer, jeg har lavet omkring det. Yes, så lad os forestille os her, at vi har en stokastisk variabel. Og den vil vi undersøge, om den er normalt fordelt. Eller slutter over, at vi antager, den er normalt fordelt. Vi antager, den er normalt fordelt. Med middelværdi my og spredning sigma. Godt. Så gælder der jo, at fordelingsfunktionen for den der stokastiske variable. Fordelingsfunktionen, som er lige, den skriver vi ofte sådan p for her, ikke? Med sandsynligheden for, at den stokastiske variabel tager en værdi, som er mindre end eller lige med x. Den fordelingsfunktion, den kan vi skrive ved hjælp af fordelingsfunktionen for standardnormalfordeling. Og der plejer vi at bruge store sigma som symbol. Og vi kan skrive det på den måde her, x minus middelværdi my over sigma. Det er ikke stort, det er et stort fi, vi bruger som symbol. Godt, så det er vores udgangspunkt. Og hvis man ikke lige forstår det, så skal man nok gå tilbage og lige kigge i en video omkring det her, som jeg har lavet. Ja, yeah. Godt. Vi skal lige kigge på den her fordelingsfunktion. Og yeah. Jeg skal lige tegne en lille graf her. Godt. Og jeg tegner store phi ind her. Det er en fordelingsfunktion for standard normal fordeling, og den ser cirka, det er dårligt tegnet, den ser cirka sådan her ud af. Der. Godt, nu sker jeg her i 0,5, ikke? Og så har den jo sådan en vandret asymptote deroppe i 1, og jeg har jo også en vandret asymptote i 0. Ja, den her store phi her, den er monoton. Det betyder, at den vokser hele tiden. Og det gode ved monotone funktioner, det vil sige funktioner, som, altså, som ikke skifter retning, som ikke har ekstreme steder, det er, at de har en omvendt funktion. Så den her, den har en omvendt funktion. Og uden sådan at komme ind på, hvad forskriften for den omvendte funktion er, så findes den i hvert fald. Så lad os lige prøve at bruge den. Så vi tager den her ligning her, og så bruger vi den omvendte funktion af den der, den omvendte fi-funktion. Og så, som symbol for den omvendte funktion, omvendte fi-funktion, så bruger vi fi i minus første. Sådan her. Så vi bruger altså store fi her, og så i minus første, som symbol for den omvendte funktion. Og så bruger vi det på begge sider af ligningstegnet. Omvendt fi af fi af x minus my over sigma. Jepper, så er det klaret. Nå. Så kan vi jo reducere lidt her, fordi vi har noget indre og noget her, så bruger vi fi, så bruger vi den omvendte fi, og de to de ophæver selvfølgelig hinanden. Så vi kan lige fjerne de to der herovre. Så er vi det der tilbage. Og nu skriver jeg det lige på en lidt anden måde, fordi det er jo faktisk en lineær funktion. Vi kan dele den op i to brøker, og så i stedet for at dividere med sigma, så kan vi jo gange med 1 over sigma. Så kan vi skrive det sådan her. Fint nok. Ja. Yeah. Så hvad kan vi nu konkludere? Jo, det er, at hvis en størrelse er normalt fordelt, så er den omvendte fi-funktion brugt på fordelingsfunktionen, så er det en lineær funktion. Og fordelingsfunktionen, jamen det er den her, den viser jo kumulerede frekvenser. Så det betyder altså, at hvis vi bruger den omvendte
fi-funktion på de kumulerede frekvenser, så får vi en ret linje. Og vi får ikke bare en ret linje, vi får en ret linje, som hvis hældning og afskæring afhænger af hvad hedder det, spredning og middellinje. Så det kan vi jo bruge til at faktisk konkludere, om noget er normalt fordelt. Fordi altså, har vi et datasæt, og så kan vi jo tage de kumulerede frekvenser, smide dem ind i en omvendt fi-funktion, se om det danner en ret linje. Og hvis det gør det, så er det normalt fordelt, og så kan vi i øvrigt også bruge den til at beregne spredning og middelværdi. Så det er pisse smart. Godt. Så den der, den skal vi altså bruge lige om lidt her, ikke? Nu har jeg taget et eksempel herovre, og skrevet op på forhånd. Og i det her eksempel, der har vi datasæt, som består af 10 observationer. Og det er dem, som står her, x, y, n. Så der er en på 43, en på 46, 47 osv. Ikke? Det er observationssættet. Det, som står herude i den yderste kolonne, det er nummeret, observationsnummeret. Ikke? Så det er selvfølgelig den mindste observation, så det er den første observation. Den der har nummer 2 og så videre. Ikke? Så de har jo alle sammen altså, et nummer i rækkefølgen. Godt. Så i den tredje kolonne her, der har jeg beregnet de kumulerede frekvenser. Og jeg har gjort det sådan lidt anderledes, end man måske normalt ville gøre. Fordi normalt kunne man sige, at okay, der er 10 observationer, ikke? Og den kumulerede frekvens for den sidste observation, jamen den siger vi, den er altid 100%, ikke? For det er sandsynligheden for, at vi tager, altså vi får en observation, som er lavere eller lignende den, er 100%, ikke? Eller sagt på en anden måde, mere præcis, alle observationerne er mindre end den, så hvad hedder det, så det må jo være 100%, ikke? Men vi har bare et problem, og det er, at hvis vi kigger på vores fi-funktion, så har den jo, man kan sige, den kan ikke komme under 0 her på y-aksen, men den kan ikke komme over 1 på y-aksen. Så dens værdimængde. Værdimængden af fi, den er altså intervallet fra 0 til 1. Men nu er det jo sådan, at den når aldrig ned og rører x-aksen her, og når aldrig op og rører y lige 1 her. Så det er altså det åbne interval fra 0 til 1. Der. Når vi så kigger på den omvendte funktion, den omvendte fi-funktion, jamen så er det jo x og y, de bytter jo på en eller anden måde plads, ikke? Så hvad hedder det? Så når vi har en værdimængde her for fi, så kommer den jo til at blive definitionsmængden for den omvendte fi. Så vi kan altså konkludere, at definitionsmængden for den omvendte fi-funktion, jamen, så må den også være det åbne interval fra 0 til 1. Godt. Og hvis vi nu regner kumulerede frekvenser på den traditionelle måde, jamen, så er den kumulerede frekvens hernede for den sidste observation, så er 100%, ikke? Det vil sige 1, så er den ikke med i definitionsmængden. Og så må vi sortere den fra. Og derfor så beregner vi så vælger man at beregne de kumulerede frekvenser på en anden måde. Som et gennemsnit faktisk af en kumuleret frekvens for selve observationen, og den der ligger lige inden. Godt. Og man gør det ved hjælp af den formel her. Man tager observationsnummeret, og så trækker man halv fra, og så dividerer man med n, som er antallet af observationer. Så lad os lige se, hvordan det fungerer. Som eksempel her, så kunne vi lige sige, okay, den 6. observation, som jo er på 50. Lad os lige prøve at beregne den kumulerede frekvens for den. Så vi tager observationsnummeret, det vil sige 6, så trækker vi en halv fra, og så dividerer vi med antallet af observationer, og det er bare i det her tilfælde 10. Godt. Så lad os se, 6 minus en halv, det er 5,5, ikke? Divideret med 10. Det er 55%, eller 0,55, ikke? Hjælper, som der også ganske rigtigt står herop. Så på den måde, så kommer de kumulerede frekvenser, de kommer altså til at være som følger her, ikke? Og vi kan se, at vi når ikke helt op på 100% på den måde her, men vi når jo tæt på. Og det er en fin måde, fordi det er også en teoretisk fordeling, vi sammenligner med. Godt. Oh ja. Yeah.
Hvad gør man så? Jo, så tager man jo de her de kumulerede frekvenser her, som jo svarer til fordelingsfunktionen, og så smider man dem ind i værdierne på fordelingsfunktionen, ikke? Så smider man dem ind i den omvendte fi-funktion. Så det vil sige, at vi tager altså 0,5 her, og så smider vi det ind i den omvendte fi-funktion, og så får vi, at det giver -6,4. Så tager vi den der, ikke? 0,15, smider ind i den omvendte fi-funktion, og så får vi, at det giver -1,04, og så videre, ikke? Så for hver eneste her, så får vi altså en værdi, når vi har taget den der og puttet ind i den omvendte fi-funktion. Godt. Lad os se det, på det her op, hvad er det, vi har, ikke? Jo, vi har altså den omvendte fi-funktion af de kumulerede frekvenser, som afhænger af x, og som afhænger lineært af x. Så det betyder altså, at den her op, den skal afhænge lineært af den her. Og det gør den hvis og kun hvis, at det størrelserne er normalt fordelt. Så nu prøver vi lige at se, om de afhænger lineært, og det gør vi simpelthen bare ved at indtegne dem i koordinatsystem, og så ser om det danner en ret linje. Godt, så jeg laver et koordinatsystem her. Yes. Og lad os se. Altså på y-aksen skal vi jo kunne se fra -1,64 op til 1,64. Hvis vi nu siger, at det der er den halv, så er den helt der, så er det deroppe, så vi skal kunne se cirka 1 og -1. Og på x-aksen, der skal vi kunne se fra 43 op til 56. Så hvis vi nu siger, at 43 ligger der, så har vi 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Jeg får lige et nummer her. Ah, fuck. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. Godt. Så går jeg bare i gang med indtegn. Og det bliver altså ikke særlig præcist, fordi det tager lang tid. Ikke? Men man kunne sidde og nørkle med det og gøre det præcist, hvis man vil gøre det i hånden. Så lad os se første punkt. Den ligger cirka der. Næste punkt, som jeg så ligger noget højere, det er 46, 34, 45, 46. Den ligger der. Så ligger der en her. 47. En der. Så ligger der. En der. Så ligger der en der. Og der. Springer vi lidt her. Der. Og der. Sådan der. Så er de indtegnet. Og ligger de på en ret linje? Det gør de jo cirka, altså. Vi kan lige, nu prøver jeg lige at tegne den bedste rette linje. Og det gør jeg med sort. Der ser det pænere ud. Det er jo i virkeligheden også noget, man bare kunne gøre med lineær regression, det her, hvis det var. Godt. De ligger cirka på en ret linje. Altså kan vi nu allerede konkludere, at de her observationer, de er tilnærmest normalt fordelt. Men lad os lige se, hvad vi også kan bruge det til. Fordi det er jo ikke bare en ret linje, det er jo en ret linje med den forskrift der. Så vi kan faktisk bruge den så til at beregne spredningen og pendlingen. Så lad os lige starte med spredningen her. Hvis vi nu finder, nu går det lidt hurtigt, ikke? Der havde vi, der stod 43 på det punkt der, så det lige går op til 53. 52-53, der. Fordi så har vi et spænd på 10, det er nemt at regne med. Og så lad os se, okay, hvad har vi af værdier der, og hvad har vi af værdier her. Så, hvor langt bevæger vi os cirka her, ikke? Det er halvanden, det er sådan to, okay. Lad os være flinke ved jer selv og sige, at det er cirka 2,5 på y-aksen og 10 på x-aksen. Godt. Så hvad hedder det? Så kan vi altså beregne hældningen. Som jo vi kan se, det er 1 over sigma. Så kan vi beregne den ved at sige ændringen på x-aksen. Det betyder ændringen på y-aksen over ændringen på x-aksen. Der, som så giver 0,25. Yes, og så har vi ligningen her, hvis vi så lige isolerer sigma i den. Jamen så får vi den 4. Så det er jo lovligt, ikke? Så har vi allerede beregnet den også ud fra det.
Det samme kunne vi jo gøre ved at så aflæse skæringen med y-aksen, og så bruge den her. Nu gider jeg ikke lige gøre det her, fordi vi kan se, at vi kan jo ikke se. Altså, y-aksen ligger lige øjeblikket oven i 42, så vi kan i hvert fald ikke lige aflæse den. Og så kan vi bare regne os frem til den, men det må I selv gøre derhjemme. Så, men på den måde kan vi altså kan vi bruge metoden til for det første at tjekke, om et datasæt er normalt fordelt. Og så efterfølgende, hvis vi har konkluderet, at det er det, jamen, så kan vi også beregne spredningen og middelværdien ud fra det. Godt. Nu er jeg sådan set færdig med det vigtigste her, men jeg vil lige for en god ordens skyld, så vil jeg bare lige sige en lille smule omkring den her omvendte filfunktion. Hvordan, hvis man gerne vil finde en forskrift for den, hvordan man gør det. Og lad os se, er der nok plads her? Jeg fjerner sgu lige det her over. Godt. Så lad os lige starte med at kigge på, og det går lidt hurtigt her, ikke? Lad os lige starte med at kigge på lille phi. Og lille phi er jo tæthedsfunktionen for en standard normal fordeling. Den har følgende forskrift. 1 over kvadratrod 2 pi gange med e opløftet i minus en halv x i anden. Godt. Fordelingsfunktionen her, det er jo en stamfunktion til lille phi. Så fordelingsfunktionen er en stamfunktion til tæthedsfunktionen. Så for at finde fordelingsfunktionen, så skal vi altså integrere den her. Det kan vi gøre. Så er vi allerede ude i noget, som ikke sådan er. Altså det er jo en sammensat funktion. Det er ikke sådan så kønt i dag at gøre det. Og så er der et lille arbejde-by, som man siger, ikke? Fordi det her det er jo det ubestemte integrale, så, og der er noget med en integrationskonstant, som man skal forholde sig til. Og, altså for at finde ud af, hvad den er, så kan man jo bare efterfølgende vælge den sådan, at store phi er, vi kan se, at store phi er 0 her, den skal være lige med en halv. Ja, og det kan afsløre, at det får man så også ved at lægge en halv til. Så det her, det er altså store phi. Hvad gør man så, hvis man godt vil finde den omvendte phi-funktion? Jamen så går man ind i sit matematikprogram. Og så sådan er den omvendte phi-funktion. Så er det jo den omvendte funktion af den her, ikke? Så det her er en funktion af x. Jamen så må det andet, det bliver en funktion af y. Godt. Og så isolerer man simpelthen y i den ligning der. Så hvad hedder det? I nogle programmer, der bruger man kommandoen isolate. Så det ved jeg ikke, om man bruger i dit program, men ellers er det nok en anden ligning. Og så skriver man sin hvad hedder det, ligning op her. Sådan der. 1 over... Ah, fuck. Der er 1 over kvadratroden af 2 pi gange e opløftet minus en halv x n. Det skal til integreres, og så skal der lægges en halv til. Sådan der, og det skal vi isolere med hensyn til x. Jeg bruger Mabel, jeg bruger med den kommando der. På den måde kan man få en forskrift for den omvendte phi-funktion, som man så kan bruge, fordi altså hvis man vil lave sådan noget her manuelt, så er man jo nødt til at kunne beregne det her. Godt. Men i virkeligheden, så de fleste eksamensopgaver, de vil jo kunne, altså som vedrører det her, jamen der kan man bare putte det ind i en kommando, og så laver den selv et kubplot. Godt. Det var det. Tak fordi du så med. Thank you.